Gotham. I failed. Why do we force? So that we can learn to pick ourselves up. You still haven't given up on me. Never. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh, did he up? Tom! Tom! How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Spartan Ul! We got a Black Hawk down, we got a Black Hawk down. Super 6-1 is down, we got a bird down. Brugelig, der skulle ind med vandet. Jeg når aldrig i dybden, hvis jeg skal lægge ind, hvad det skal være. Bare ikke det, at det er bare ved på. Er du der, Helmer? Ja, der skal vand på. Så skal vi ikke vand på. Ja, nu mener du sådan lidt. Hvad fanden skulle den ellers gøre med den vandduk? Ja, så er det inde i feltet. Hold da mand mod mand! Hold da kæft. Hold da kæft. For helvede! Galante. Udfordrer! I came in like a wrecking ball. We got a Black Hawk
Situation. Akker. Nu går Leon Andreasen ikke til at tage de lange indkast. Prøv bare. Og det gør han. Der er det! Det bliver rettet! Sensationelt det her! Daniel Jensen, det er midtbanespillerne, der klarer den her. Det er en helt igennem forrygende udvikling. Jeg lige skal lave noget med sin venner snart. Hvad er sådan, hun er nede? Kom nu! Rigtig nede, det der. Jeg vil sidde der papir med en pige på. Ved I min? Ja. Ved du, hvordan det her virker? Anders, du skal lige over i den anden side, Anders. Anders, altså, man skulle tro, det er optaget nu i gang. Hvad betyder det der? Ja, ja. Hvad er det, betyder det papir med en pige på siden der? Der er ikke nok papir i, måske. Det er papir i, altså. Derfor væk. Jeg tror, den optager. Ja, altså det der signal, det burde jo bare betyde, når trykker på den, burde den jo bare optage, uanset hvad. Mikkel, har du lyst til at optage lidt? Har du lyst til at optage lidt? Du er godt i gang, kan jeg se. Ej, jeg har optaget længe nu. Hvor lang tid har jeg været i gang? 10 minutter? Nej, det blev sat i gang tidligere, og spillet 25 minutter. Sådan noget, det er halvgård til faktisk. Det er da ikke skidt. Prøv at se, hvor du er. Spillet kvarter, da jeg kom, det sagde jeg selv. Jeg skulle ikke starte gratis. Hvad fanden er den sat til? Den optager lige nu. Det er sgu da meget godt, du lige siger det. Hvad fanden får man til at stoppe med at optage? Kom lidt frem! Det skal du bare sige til dem.